Følg linjen. Følg jeres mand. Det er psykisk. Tag sammen. Kan du tage dig sammen? Position. Martin. For Kilian. Det er en holdsport, det her. Det kræfter med hver gang, dommer. Du kan da se bolden. Følg linjen. Vi aftaler. Slap dog af. Det er jo bare petang. Petang, Martin.